Hej og velkommen på denne her video. I dag er vores sidste dag her i Lalandia, og jeg har lovet pigerne, at vi skal en tur ned i Lalandia-centret. Vi har fået lov til at beholde huset lidt længere, end vi plejer, så vi har det endnu. Og det er meget godt, fordi Sanne hun er stadig syg derhjemme med forkølelse. Hun ligger med feber, og lige nu ligger hun hjemme i sengen og plejer sin forkølelse. Så men nu tager jeg og pigerne ned i centret og finder på noget sjovt at lave. Så følg med på den her video. Nå, piger, hvad er det, vi skal? Hvad er det, vi har snakket om? Lalandia. Ja, vi skal ned i Lalandia centret, ikke? Fordi hvad er det, I godt kunne tænke jer? Hoppetøjling. Trampolinen. Og en automat. Ja, du har set en eller anden bamse i en automat, du godt kunne tænke dig. En lama. En lama, okay. Så jeg skal finde. Vi håber ikke, der er andre, der har snuppet den i mellemtiden, vel? Nej. Så det er det, vi skal her nu. Og som sagt, så ligger mor derhjemme i sengen og plejer sin forkølelse. Hun har fået feber desværre, og det er gået ned ad bakke, men vi håber snart, det vender. Og det er synd for hende nu, hvor... Synes ikke, det er synd for mor? Jo. Nu er vi jo taget til Lalandia for at hygge os, og så er hun bare blevet syg. Det er rigtig ærgerligt. Nå, det går forhåbentlig snart bedre igen, ikke? Nå, følg med på den her video. Om lidt, så kommer vi over i Lalandia-centret, og så finder vi på noget rigtig sjovt. Nå, Sofia, hvad er det, vi går efter? Der var en bamse, du havde udset dig, du gerne skulle nå at vinde, inden vi tog hjem, ikke? Ej, åh nej. Du har et spil til. Der er heldigvis sikkert gevinst på denne her. Kom så. Ja. Øj, den havde kun lige fat i nakkehårene på den, hva'? Må jeg se den? Wow, den er så sød. Var der ikke noget? Jeg er i vandet ind i går, ikke? Ja, men hun fik en pink, og så fik jeg blå. Ej, hvor fint. Super. Så fik du det, du skulle have. Hvad med dig, Malis? Er der noget, du vil prøve? Er der noget, du skal nå at prøve her? Inden vi tager hjem. Vi tager hjem senere, ikke? Ikke her? Nå. Så lad os gå lidt videre. Ja, så slipper den selv. Wow, Malle. Jeg tror simpelthen, det er den største kran, der er i Lalandia. Tror du ikke? Prøv lige at se herinde. Nogle kæmpe bamser, man kan vinde. En kæmpe donut. Malle, hvad går du efter? Hvad skal vi vinde? Er det donuten? Åh, tror du ikke, du skal tage den anden donut? Den er bedre, tror jeg. Åh, jeg håber. Er det... Nej, Malle. Nej, det var ærgerligt. Ej, det var ærgerligt. Tror jeg ikke, det er den største kran, der er? Det tror jeg altså. Så, Sofia, jeg troede, du havde vundet de bamser, du skulle bruge. Vi faldt lige over en automat mere. Hvad er det for en, du prøver at finde? Nej. Ej. Sofia, den tager dig heller ikke fat i noget som helst, den der. Dumme automat, altså. Man kan blive så sur på de kraner der. Ej, Sofia, hvad er det, du vælger? Er du ved at vinde en computer? Nej, hvad laver du, skæren? Du skal holde knappen nede. Nå, for søren. Ja, så er det Malles tur. Sko, Malle, 10 kroner. Hvad skal vi vinde? Computeren, den er heroppe. Kom så, Malle. Ej, det var for langt nede, tror jeg. Ej, hvor ærgerligt. Fuckers. Jeg tror, det er far prøver. Jeg prøver lige en gang. Nu skal far prøve. Prøv at komme ud.
Der kom så du god til at spille på, så finder jeg er sikker på, at den overhovedet kan komme derhen. Det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, den kan komme derhen. Det er jo fordi, der er glas foran. Ja, det er snyd. Det er fordi, den kan komme op. Pokkers. Nej, nu tror jeg, vi går over til det der... Ja. Vi går over til trampolinerne. Hej, Malle. Hej, far. Du hopper højt. Gilder det? Det betyder meget godt. Nå, det var godt. Og så en koldbøt. Nej. Hold da op, Sofia, du er højt op. Er det sjovt? Ja. Og Malle er herovre. Ja, det tror jeg også. Og skal man lige bukke benene lidt, inden man sparker sig op, ikke? Ja, nu kører du lidt frem og tilbage. Gør man ikke? Jamen, så tror jeg, man kommer højere op. Hvad sagde du, Sofia? Hvad sagde du? Synes du, jeg skulle prøve det? Nå, det kunne da godt være. Det ser sjovt ud. Må jeg prøve næste gang? Ikke? Okay. Så hopper far op med jer næste gang. Det var også en god tur, Malle. Mm. Så, Sofia, så slutter din tur også. Det var sjovt, ikke? Hvad siger du, skal derhjemme. Skal vi have sådan noget derhjemme? Ja, det kunne være sjovt. Og pas på, du får noget i hovedet. Ja, det kunne være sjovt, hva'? Ja, nu får jeg det i hovedet. Det ja, det kan da også være, at vi skal have sådan en kran til vores trampolin. Ja, selvfølgelig. Og så står jeg her hele tiden. Ja. Er det postmand Per-bilen? Nej, jeg kan da sidde en lille baby. Ja. Meget lille baby. Ja, det skal være en meget lille baby, det kan jeg godt se. Men Malle... Jeg kan huske en gang, da du var helt lille, du var nok under et år, tror jeg, der sad du også inde i den bil der. Vi har et billede, hvor jeg stikker hovedet ind til dig og holder dig, fordi du kunne ikke sidde selv. Ja, jeg kan også huske den gang, hvor vi var i sådan et land, hvor at der var en Hello Kitty-bil. Og så var det ja. Der, oh, ja. Så ville jeg være det eneste sammen med prøve. Ja. Det er rigtigt. Du er det kaldt, Sofia prøvede den. Det var i Italien. Skal vi gå videre? Ja, det kan vi da godt. Hvad skal vi? Hvor er vi på vej hen? Yeah. Vi er på vej hjem, ikke? På vej hjem til mor. Hjemme i Lalandia-huset. Så håber vi, hun har fået det lidt bedre, ikke skal yeah. Ja. Så jeg håber, I synes, det var sjovt? Ja. Yeah. Du synes også, det var sjovt? Ja, yeah. Det var. Godt. Og du fik den bamse, du havde ønsket dig? Yeah. Oh, ved du hvad? Den har jeg i lommen her. Du kan lige få den her. Vent lidt. Værsgo. Min lama. Din blå lama, du havde ønsket dig. Og jeg havde en pink. Ja. Nå, nu vil vi gå hjem, og så vil vi pakke bilen, og så vil vi sige farvel og tak til Lalandia. Og på gensyn. Ja. Det var rigtig sjovt at være her. Lidt ærgerligt at... Vi var lidt plaget af sygdom, men jeg synes egentlig, vi fik rigtig meget ud af det, ikke? Jeg synes, i går, der hyggede vi os rigtig meget herovre i centret, ikke? Og i dag har vi lige fået det sidste ud af det, og nu vender vi snuden hjemme igen, ikke? Så skal vi ikke sige tak for det, så meget?